Mathilde? Hej. Har du lige 2 sekunder til at snakke i? Ja. Hvad så? Alene. Okay. Ja. Jeg tror, jeg er syg, for jeg er så svimmel. Mit hoved er som bly, så fuld af hende. Har prøvet at glemme, prøvet at sove det væk. Har prøvet Panodil, og det hjælper ikke. Og nu er jeg en 20, med hjertet splittet. Vil aldrig fortryde, jeg tog det billede. Jeg kunne bare ikke lade være, og mine venner. Yeah.